Hej og velkommen til min første video her på min YouTube-kanal. Jeg har glædet mig super meget til at kunne starte op. Jeg har både lavet lidt TikTok og Instagram, men jeg har egentlig lige siden jeg var lille drømt om at starte min egen YouTube, så nu tænker jeg, det var ved at være tid. Jeg er nemlig tilflytter til Thy, og det har jeg delt lidt ud af på min TikTok, men havde egentlig lyst til at kunne lave nogle lidt længere videoer og give et lidt mere reelt billede af, hvordan hverdagen ser ud og hvad for nogle tanker jeg går med. Så jeg tænker, du kan forvente her på kanalen, at der kommer lidt blandet nogle vlogs, nogle snakkevideoer, og jeg tænker også, at jeg tager jer med på vores ferie til sommer, hvor vi skal til Sverige og Bornholm. Men også nogle gode snakke om, hvordan det er at være tilflytter og vælge lidt noget andet, end det de fleste gør. Ellers så tænker jeg bare, at jeg vil tage med som en form for videodagbog, ikke mindst til mig selv, men også til, hvis der er nogen derude, der måske går med nogle samme tanker eller et eller andet. Så jeg håber rigtig meget, at du kunne tænke dig at følge med. Jeg vil lige give et hurtigt opsummering om, hvem jeg er. Jeg hedder Thea, og jeg er 23 år gammel, og for lidt over et år siden, der flyttede mig og min kæreste fra Aarhus. Så boede vi ved mine forældre lidt i Aalborg, og nu bor vi her i Thy i en lejlighed, som vi er rigtig glade for. Den her video det bliver en vlog hen over de 2 næste dage, og tænker også, at jeg lige vil introducere mig selv lidt mere, så I føler, at I kender mig en lille smule mere. Så, men velkommen til. Vi er på vej til Hanstholm, fordi vi skal simpelthen ud og se på 2 huse. Vi har nemlig gået og leget lidt med tanker om at investere i noget, sådan at vi ikke boede til leje. Så nu skal vi ud og kigge på 2 huse. Det ene er nok afskrevet, men nu skal vi se det alligevel. Så det bliver super spændende. Vi er kommet hjem fra Hanstholm fra vores lille huskiggeudflugt, og det gik rigtig godt. Det var nogle rigtig fine huse. Dog så er det nogle gamle huse, fordi de heller ikke er så dyre, så der skal ske noget. Så nu er vi lige i gang med at vurdere, om det kan lade sig gøre eller ej. Og så tror jeg, at vi vil prøve at gå videre med en af husene og prøve at spørge sælger, om han vil sælge til en bestemt pris. Så det er opdatering fra vores lille husprojekt, og ellers så tror jeg bare, at vi vil prøve at vente og se, om der skulle komme noget andet godt på et tidspunkt. Så er vi kommet ud for at gå aftenstur, og vi er kørt ned til vandet. Og nu skal jeg lige prøve min nye mikrofon med mit lille windshield. Og vi er her sammen med Eskil. Dagen den har været lidt øv for mit vedkommende, fordi jeg blev ret ked af, at vi ikke kunne få lov at gå videre med det hus, fordi jeg altid har det med at drømme, og så har jeg lidt svært ved at forstå, at det ikke bliver sådan. Så det har jeg brugt meget af min dag på. Nå, så lige nu der vil mig og Lukas prøve at træne alene hjemmetræning med Eskil, fordi det har vi ikke helt formået at mestre endnu, og vi går sådan lidt små i panik over, om han nogensinde lærer det, fordi at resten er kendt for at være godt kunne udvikle separationsangst, og det skal vi ikke ud i, fordi så kan vi ikke gå nogen steder. Så er vi kommet ud i bilen, og nu skal vi over til mit arbejde, fordi at jeg har lovet de gamle, at de skal møde Eskil. Så det gør vi lige inden, at vi tager turen videre til Akker, hvor vi i dag vil på sådan en cruise-tur, hvor vi lige oplever lidt af Thy, for jeg har nemlig aldrig været i Akker. Og ja, så følg med. Nu har vi lige siddet og spist noget lækkert frokost her i klitterne ude ved Akker, og som jeg har set, så har vi været lidt rundt i byen og se lidt, hvad der bare er nede på hovedgaden. Så er vi simpelthen kommet ud på cruise-tur, og vi hygger bare rundt med at kigge på nogle flotte sommerhus og noget rigtig flot landskab, der er her i Akker. Så det nyder vi, mens at Eskil han ligger og slapper af om bagved. Du skal vel lige vise landskabet.
Nu er vi kommet hjem fra vores tur til Akker, og Lukas han er lige taget ud på en løbetur, og Eskild han ligger dernede og er faldet fuldstændig til døden. Men jeg tænkte egentlig, at jeg vil begynde at afrunde videoen, for jeg vil heller ikke have den blive alt for lang, for jeg har sådan lige lidt svært ved at vide, hvad der er spændende at se, og hvad det ikke er spændende at se. Men jeg tænkte, at jeg vil slutte af med lige at snakke lidt mere om, hvem jeg er. Og nu er det her min første video, og jeg kan godt mærke, at det er svært for mig at huske at filme det hele, og hvad er relevant, jeg siger, og hvad er ikke relevant. Er det bare sådan noget sludder, man ikke gider at høre på? Det har jeg lidt svært ved at vurdere. Men jeg tænker, at jeg prøver mig frem, og man bliver jo ikke dygtig og helt perfekt første gang, man prøver det. Så nu prøver jeg at lægge den her ud, og så ser vi, hvordan det går, og om det er helt hen i vejret. Men jeg vil lige fortælle lidt mere om, hvem jeg er. Jeg er i gang med mit 3. sabbatår nu. Og jeg er egentlig nået til et sted, hvor jeg har virkelig fået nok af sabbatår. Jeg har arbejdet rigtig mange steder. Jeg er typen, der går i gang med noget, og så synes jeg, det er kedeligt, og så skifter jeg spor. Og det har jeg faktisk brugt 3 år på at slå mig på og lære en masse af, hvor at jeg nu ligesom er landet et sted, hvor vi er flyttet til Thy. 2 sommer siden, der flyttede jeg til Lynæs på Nordsjælland for at arbejde der på et surfcenter. Jeg har søgt ind på pædagoguddannelsen. Jeg har egentlig altid tænkt, at jeg ville være sygeplejerske, men jeg har virkelig prøvet at mærke efter, hvad det er, jeg vil, og hvad der ikke bliver forventet af mig af andre. Og der tror jeg bare, jeg har fundet frem til, at pædagog og de værdier og den arbejdsmoral, eller hvad man siger, altså sådan, det tror jeg bare, det passer bedre til mig, fordi jeg tror ikke, at jeg drømmer om at have et hæsblæsende arbejdsliv. Jeg drømmer egentlig mere om at have tid og nærvær. Jeg er i hvert fald rigtig glad for, at du kunne tænke dig at se med, og så håber jeg, at du vil se med i min næste video. Hej!